Ja, så er det fredag, så er jeg igen cyklet ud til AB, en ret lange tur. Ja, der er egentlig en kamp her, jeg ved faktisk ikke, hvem det er. Men nu lige her, jeg kommer forbi først, så kigger jeg lige et par minutter på den. Ellers har der været de der kampe i Elite 15, som jeg fulgte i går. Ja, deres gruppespil er afsluttet. Og jeg havde misforstået reglerne ligge i går. Det er faktisk kun nummer 1 i hver pulje, der gik videre til slutspillet, fordi der var 6 puljer. Så det var 6 hold, der gik videre. Og Hjerv, de slog så Bologna ud, fordi det Bologna spillede kun 1-1 mod Hobro her i formiddags. Og Hjerv, de... Og der er mål! Godt sat ind. For Hjerv, de vandt over Rosengård fra Malmø. Og Benfica, de røg altså også ud. Og ja, så har der været spillet om 3 pladser i finale-slutspillet. For i morgen er der finale-slutspillet. Der er der kun 3 hold med, og det har der været spillet om tidligere i dag. Jeg har ikke hørt resultaterne. Men i hvert fald Bologna og Benfica, de røg begge 2 ud. Lidt overraskende måske. Ja, Benfica, de røg ud i går. Og de er altså ved at spille en eller anden trøstkamp her. Det er om de sekundære placeringer. Men så vil jeg sige, at jeg ved jo ikke, om Benfica de har deres bedste hold med. Der kan være, at det er sådan et B-hold, de stiller med. Det er jo ikke til at vide. Så har sendt deres bedste hold et andet sted hen at spille. Det kan jeg sikkert finde ud af. Så får I det på skærmen, når jeg laver videoen. Ui, det var da lige ved de scorede der. De kan jo godt spille lidt. Benfica. Benfica, de fik dog 1 point. Spillede uafgjort i den sidste puljekamp, men tabte 2 ud af 3. Ikke særlig imponerende. Jeg tror faktisk, de endte som nummer sidst i deres pulje. Bag Bologna og Hjerv. Og... Ej, det var ikke Bologna. Det var Vendsyssel blandt andet, de var i pulje med. Nu kan vi godt høre, der er scoret på en anden bane. Jeg står altid for de forkerte baner, der hvor der ikke bliver mål. Nu tager vi lige de sidste 3-4 minutter mere af Benficas kamp. For at se, om de kan score. Så var de ikke score i går. Jeg kan også se, de kan noget teknisk. Måske er det fysisk. De er ikke helt på højde med nogen af de andre hold. Jeg tænker, det kan være, at de faktisk spiller med nogle lidt yngre spillere end de andre hold. Så jeg talte med en af Bologna-folkene i går. Han sagde også, at Bologna de havde nogle stykker med, som virkelig var et ord for unge. Men det var, fordi de ville give dem noget træning. Og det kan også forklare, hvorfor Bologna røg ud. De skulle egentlig være den største klub i puljen. Det kan være, hvis de havde nogen, der var lidt yngre, altså... er de jo lidt handicappede, selvom det måske er en større klub. Og Bologna, de var jo så heller ikke helt ringe. De vandt en og spillede 2 uafgjort, så de er der ubesejret om igen. Ja, jeg hørte lige, der var noget straffespark, så skal jeg lige over og filme det. Hvem der spiller, det ved jeg ikke helt. Jeg fik lavet at vide, det er Olympic fra, jeg tror, de er fra, er det ikke fra Malmø? Ja, Malmø. Malmø mod Bologna. Og det så kom om 7. pladsen og ned efter, tror jeg. Der scorede Bologna. Dem så jeg i går spille 0-0 mod Hjerv. Helt
så er det Olympik, eller Olympia hedder de. Det var Olympik, de hedder ikke Olympia. Tror jeg. Så er det Bolognas tur. Og så slog svenskerne Bologna. Ja, de har ikke haft en stor succes i Bologna. Men fed og sejr for svenskerne. Frivillige se lidt straffespark Olympik fra Malmø slog Bologna. Og så har jeg egentlig en sædeplads her, efter at have stået op til alle kampene i går. Også lige starten af i dag. Ja, sikkert grebet der. Det er Lysings målmand, der redde skud fra Hammarby. Og så vidt jeg forstår, så er det en kvartfinale det her mellem Lysing og Hammarby. Og hvad er aldersklassen? Er det ikke 14 eller sådan noget? Tror jeg nok. Eller er det 13? Det kan jeg faktisk ikke huske. Ej, jeg tror, det er den, der hedder Elite 14. Det mener jeg i hvert fald. Er det 13? Okay. Jeg synes også, de var lidt små nogle gange. 14, det er først bagefter, de spiller så. Okay. Det kan man godt huske. 14, de spiller klokken 14, ikke? Og 13 spiller klokken 13. Eller er det omvendt? Klokken er 14 nu snart. Ej, det er klokken 15 i næste kamp. Åh, godt skud! Hammarby. Ja, jeg tror ikke, målmanden kunne gøre så meget der. Ja, en lille smule irriterende, alle de flag, der er lige foran, så man kan faktisk ikke så godt filme, når der er alle flag. Vi snakkede med de to Fredericia-spillere der. Og de er fra Fredericias 14 hold, så det er 13, der spiller nu. Og Fredericia, de spiller kvartfinale mod Lysing. Lysing, de er gode. De har hold i kvartfinalen både i Elite 13 og Elite 14. Det er så Fredericia, der står derovre. De skal spille bagefter. Ja, når jeg ser kampe på TV Fritid herude for AaB's anlæg, så synes jeg ikke, at alle de flag er i vejen. Men det er selvfølgelig, fordi de sidder højere op. De sidder garanteret oppe under taget. Ligesom de gjorde ude i Nørresundby forleden dag, da jeg var ude og se Nørresundby. Hammarby er også en større klub end Lysing, så de må være favoritter, men i ungdomsfodbold, der kan man ikke helt regne med det der. Nu så vi lige Olympik fra Malmø. De slog Bologna, og vi så jo også i går Vendsyssel slog Benfica, så det er sådan i ungdomsfodbold, det er sådan lidt nogle andre ting, der gør sig gældende. Så var der Nord, der skruede på klokken. Ja, der er en, der er meget lille der. Der kan man godt se, det nok er mere 12-13 år, end det er 14 år. Når det hedder 13, det betyder bare, at de skal være født i et år for 13 år siden. Det er fordi, de er født i 2011. Men hvis nu for eksempel vi siger, at de er født i juni, juli, august eller senere, så er de jo faktisk kun 12. Det kan jeg forklare en del af dem, er lidt små i det. Jeg synes nu også, der er et par stykker, der næsten ser yngre uden det. Men det er meget normalt i den alder, at nogle er lidt store, og nogle er lidt små. Det er lyse, ikke? Godt frispark der, den bliver hittet væk. Og så tror jeg, næsten vi har et mål der. Den sidder lige på keeperen. Hvis nu skal være helt ærlig, så er den måske en lille smule ensidig indtil nu. Det er helt klart Hammarby, der dominerer. Men kampen er unge endnu, så det kunne godt være, at jeg skulle tage en af de andre kampe. Men det er jo den her, der er på hovedbanen. Så må det være, fordi de synes, det er den største kamp. Og det kan man ikke altid regne med.
Det er ikke altid, jeg synes, det er her, de bedste kampe bliver spillet. Det er første gang, jeg ser en kamp på hovedbanen. I morgen er det finaler, men jeg kan lige så godt afsløre med det samme. Jeg kommer ikke til finalen, vi har andre planer i morgen. Men derfor tænker jeg også, at jeg må hellere tage herud i dag, så jeg kan lige få lidt mere i kassen. Og hvis I synes, jeg sidder langt væk, det er rigtigt nok. Men jeg kan altså ikke zoome mere ind i det her. Ja, efter at lige have været meget stille de sidste 2 minutter, så ser vi Hammarby på vej fremme. Banen her meget powerfult. Ross op ad banen med en aflevering, den sidder ikke særlig godt. Hammarby er en af de 3 store klubber i Stockholm. Der er også AIK Stockholm og Djurgården. De har nogle drabelige derbys over i Stockholm i Allsvenskan. Er det ikke det, hedder Allsvenskan, det tror jeg. Og der er stor passion om fodbold i blandt svenske fans. Jeg tror nok, de er nærmest mere fanatiske, end vi er i Danmark. Vi ser nogle tifoer fra nogle fanvideoer fra Sverige, så er de altid meget fanatiske. Jeg sagde godt nok, at hvis jeg først satser på én gang, så er det en kamp, så er det den, jeg ser. Men jeg ved ikke helt rigtigt. Og det kan godt være, der er en anden kamp, jeg hellere vil se nu. Fordi det er sådan rimelig sikker på Hammarby, de kører den her hjem. Selvom de kun fører 1-0. Så er der pause. Jeg tror kun, de spiller 20 minutter i den her overgang. Ej, jeg tror faktisk, jeg kører ned til en af de andre baner nu. Se om der er lidt mere gang i kampene der. Ja, så fandt jeg kampen mellem Randers og AIK. Og Randers-spilleren fortalte lige, der står 0-0. Jeg behøver ikke at sige, hvem der er hvem. Det er selvfølgelig AIK i de sorte og gule. Og det er... Jeg tror, det er en kvartfinale, det her. Jeg tror nok. I Elite 13. Og det var også den her kamp, jeg synes, det så mest interessant ud. Og der er heldigvis ikke scoret. Det betyder, at vi ikke har gået glip af noget. Jeg ved ikke lige, om de er start på anden, eller om det stadig er første. Det undrer mig lidt. Der var ingen af AIK's ledere. Han står og råber tysk. Det undrer mig lidt, om de har nogle tysktalende spillere på holdet. Det kan være, at de har en tolk med eller et eller andet. Jeg ved det ikke. Ja, nu er det godt nok svensk, men jeg synes, der var en, der råbte på tysk før. Ja, se hvor længe de er om at komme i gang. Men her er man lidt tættere på banen, end man er over på hovedbanen. Det gør, at det bliver lidt bedre billeder, lidt nemmere at se, hvad der sker. På hovedbanen, det synes jeg sad meget længe væk. Selv med den bedste zoom, kunne jeg næsten ikke se, hvad der skete nede i den anden ende. Lidt nemmere her. Så må jeg finde mig i en ståplads. Men det klarer vi nok i de 20-25 minutter, 25 minutter der tilbage. Victor, tænk smalt! Victor, tænk smalt! Klapper du, eller? En høj målmand. Kom med rundt! Kom med rundt! I forhold til de andre. Men det er tit, det er en fordel at være høj som målmand. I ser i de yngre klasser. Videre, Luca, videre! Josef, vi holder det simpelt. Bare find en ven tidligt. Er målmanden 2 højere? Hovedet højere end mange af de andre. Sjovt nok. Og vi lukker det herovre. Så er der ikke nogen undskyldning for ikke at dominere i feltet. Ja, ligge det op. Jobber vi fremad. Jeg gilder det. Vi jobber fremad. Vi jobber fremad. Jeg gilder det. Så skal vi arbejde fremad. Jeg kan godt lide det, siger han. Svensk kan vi da forstå. Den virker også lidt mere jævnbyttet, den her kamp, hvor den mellem Lysing og Hammarby. Det synes jeg, Hammarby de dominerede klart i første halvleg. Så jeg tænker, at den vinder de nok alligevel. Så er det mere spændende med den her.
Uha. Stor chance. Den går lige præcis ind. Flot scoring der. AIK Stockholm. Så jubles der. Der er godt driblet, kommer forbi målmanden og placerer bolden i kassen. Jeg spurgte linjevogteren, om det er første eller anden halvleg. Det er første halvleg. Det er fordi, de er forsinket i forhold til de andre kampe. Og det var fint nok, så kan jeg også få den her med, samtidig med, at jeg fik set første halvleg af Lysing Hammerby. Det var mycket bra. Mycket bra jobbat. Ja, så vi går. Jeg synes faktisk, det er teknisk udmærket fodbold. Spilleren, de er hurtige og gode med bolden. Men det skulle man også forvente, hvis det er en elitekamp. Ja, godt. Lukket af der af forsvaren. Det må være venstre bak, tror jeg. Jeg tror også, det var den her bane, hvor jeg var ude at se Bologna i går. Var det ikke det? Ja, det var længere nede, tror jeg. Nej, det var helt dernede, tror jeg. Mange af de baner ligner selvfølgelig hinanden. Et lille kuriosum. Jeg har faktisk selv trænet på HB's anlæg mange gange. Da jeg var en 13-14 år, der opholdt jeg mig midlertidigt i Aalborg i et års tid. Men jeg ville stadigvæk gerne spille for min egen klub, som lå nord for Aalborg. Så fik vi lavet en aftale med HB. Jeg fik lov at træne midt af deres drengehold. Så jeg har faktisk trænet med et af HB's drengehold i... Ja, næsten en hel sæson, da jeg var 13-14 år. Så jeg har trænet ude på nogle af de her baner her. Men det er så lang tid siden, jeg kan dårligt huske, hvilken bane det var. Jeg tror faktisk, måske det var den her bane. Jeg synes bare, det virker så bekendt lige her. Men jeg ved det ikke med sikkerhed. Og det var lidt sjovt, kan jeg huske, så træner vi nogle gange samtidig med førsteholdet. Men de trænede selvfølgelig på en af banerne ved siden af, men det var sjovt, når man kunne se alle de der gamle stjerner fra dengang. Ib Simonsen, Søren Thorst og sådan noget. Gå forbi, ikke? 1-0 ved pausen til AIK Stockholm. Så er vi ved at gøre klar til anden halvleg. Ja, det er 25 minutter, de spiller. Jeg var lidt i tvivl om, det var 20 eller 25, men det er 25. Det er noget med det, at i eliten, der spiller de 25 i rækkerne. Og så nogle af de andre turneringer er vi nede på 15 eller 20 minutter på halvleg. I pausen har lige tjekket deres vej til finalen. AIK, de kom videre som toer foran B93 og Allegria, tror jeg det hed. Og efter Horsens, som vandt
AIK Stockholms pulje. Og Randers, de vandt faktisk deres pulje foran AB. Men de tabte til AB i deres indbytterskamp. Men så slog de jo så de to andre hold videre, blandt andet. Ah, godt skud, men der er flottet. Frispark til Randers. 2 minutter ind i anden halvleg. Ja, Randers, de tabte 4-0 til AB i formiddags. Men de vandt alligevel puljen, fordi AB de dummede sig i nogle af de andre kampe. Men de har så til gengæld også vundet 4-0 over både Hvidovre og Örgry fra Sverige. Så de er et godt hold, Randers, ingen tvivl om det. Har vundet 4-0 over både Hvidovre og Örgry. Det, som nogle gange gør sådan nogle ungdomskampene seværdigt, det er, der er ikke så meget fysik på. Så der er lidt mere tid og plads til de tekniske detaljer, end der er i seniorfodbold, hvor det er sådan noget meget fysisk moslefodbold tit. Det er lidt ligesom i kvindehåndbold, der er også tit lidt mere teknik at se på, end der er i herrehåndbold, fordi det er så fysisk i herrehåndbold, hvor alle spillerne er 2 meter høje og vejer 100 kilo. Ja, han er rimelig stor, ham der er den mørke Stockholm-spiller. Han ligner nærmest ingen på 15-16 år. Hop med, hop med! Hvad ligger det lige her? Skal op bakken! Du vil skubbe ind, du vil skubbe ind! Kom nu, vi er værd, sammen nu! Ikke lad noget, ikke lad noget! Gør det lige her! Frispark! Hey, Luka! Ja, AK næsten Sveriges svar på Brøndshøj. De har vipsestriber på spillerdragterne. Men det er så kun strømmerne, der er vipsestribet. Men det er vipsefarver. Sort og gult. Jeg vil sige, at den svenske træner råber 3 gange så meget som den danske, som er lidt mere rolig. Men altså, jeg har fortsat kun set 1 mål i dag, plus nogle straffespark i Bologna Olympic. Så jeg godt tænke mig. Nej, jeg har set 2 mål forresten. Jeg har da både set AK og så Hammarby score 2 svenske mål. Men i går fik jeg kun 2 mål, så jeg skal bare have 1 mål mere, så har vi allerede flere mål end i går. Kom nu. Slå det lige af. Følg med nu! Uha, godt. Kommer tilbage. Der er frispark der. Skub i ryggen. Ja, 16'eren der fra AIK. Han er den største spiller på banen. Jeg tror, han er 1,80 eller sådan noget. Rimelig højt, hvis man er 12 år. Eller 13 måske. De andre er vel mellem 1,60 og 1,70, de fleste af dem. Måske lidt mindre pegen. Vi er opmærksom bag os.
Ja, det er en god stikning. Er der ikke frispark der? Jo, det er dømt. Det ligner også frispark. Frispark her til Anders. Ej, jeg kan ikke zoome mere ind i det her. Så det her, det er det zoom, der er på hele tiden. Når det er en telefon, man filmer med, så må man finde sig i. Det er ikke som de her hele verdensklasse billeder. Men der blæser ikke så meget som i går, så jeg regner med, at lyden den er bedre i dag. I går der var der meget støj på grund af blæsevejret. Han sparker hurt. Godt grebet. Den blev rettet af. Spørgsmålet er, der hånd på derinde? Det ved jeg ikke. Den blev i hvert fald rettet af. Jeg synes lige, det lignede lidt, der var hånden eller arm på, men jeg ved det ikke. Det er i hvert fald ikke dømt. Ja. Kæmpe fejl af målmanden der. Tøver alt for længe. Og det udnytter Randers. Ja, da jeg var målmand, der havde jeg simpelthen det der med, at man ikke må tage bolden op med hænderne på tilbagelægninger. Og der kan vi se, hvorfor der er nogen målmand, der hader det. Det er så irriterende, så siger man så dum ud en gang imellem. Ja, det er godt presset det der. Og målmanden står og sover lidt, og så kommer der en og tager bolden fra ham. Meget godt presset. Så har vi der fornyet spænding i kampen. Det er en ung træner, de har. Han er ikke meget ældre end spillerne. Jeg synes, han ligner en på 17. Ej, det kan da også være, at han er 22, hvad ved jeg. Frispark til AIK. Ja, Randers målmand, det er faktisk sjovt. Han er ikke ret høj. I forhold til AIK's målmand. Prøv at sige, Randers målmand. Han er nemlig den mindste på banen. Det er lidt sjovt, man har sådan en lav målmand. Så må han jo have nogle andre kvaliteter. Nogle hurtige reaktioner for eksempel. Og tænk på AIK's målmand, han er nærmest 1,90 høj. Meget høj af sin alder. Ja, så er han nok den høje spiller på banen. Udover det mørke. Han lever så godt i dine AK's træner. En Elias, en Elias! Fald Elias! Fantastisk, så er det god! En hånd i Brian! Lykke bra! Lykke bra! Jeg ved ikke, hvor lang tid der er spillet, men jeg kunne forestille mig, at vi cirka er midtvejs i anden halvleg. Så spille 25, må ikke der er spillet en 12-14 minutter. Det er svært at spille kvarter. Tiden går så hurtigt. Jeg tager for lang bold her, Frederik. Nord! Jeg tager for lang! Okay. Jeg redigerer det bare, så klipper jeg ud, så kommer hovedet foran. Det er ikke direkte, det er bare en YouTube, jeg laver. Fordi man redigerer hovederne væk, det er kun, hvis det er rigtig generende. Fordi der lige kommer en enkelt hoved forbi, så gider jeg nok ikke lige at redigere det. Det er fint,
Jo, det er noget, jeg har set nogle gange. Hvad er det så? Vi skulle også noget, jeg har set nogle gange. Det er tilbage til min tårer. Er det så også en side med et indkast der? Ja, nu er det jo en kvartfinale. Hvad sker der, hvis det bliver uafgjort? Jeg tror ikke, der er forlængning. Jeg tror, de går direkte i straffe, ligesom de gjorde i Bolognas kamp mod Olympique. Det kunne da også være interessant nok, hvis de kunne få straffe. Det er ikke så sjovt for spillerne, som det er for tilskuerne. Lidt nervepirrende. Det er sjovt, når man hører navnene. Det er sådan noget som Lukas og Anton og sådan noget. Det er sådan blevet moderne med de lidt gammeldags navne igen. Det var da ikke nogen, der hed, da jeg var dreng. Der hed man ikke sådan nogle ting. Der hed man Peter og Thomas og sådan noget. Jesper. I dag hedder de Lukas og Andreas. Anton. Rune og sådan noget. Sådan lidt gammeldags navne. Måske endda Hugo og Sigurd. De gammeldags navne, de blev populære igen. Kom, Gregas! Underfred! Med Elias, med Elias! Hjælpe, hjælpe Elias! Yes, man! Selvom det er en intens kamp, så er det ikke fordi, der er sådan mange chancer. Skal målmand passe bag, ikke? Han forærede et mål før. Og han er rigtig langt ude der. Så skal det bare sparkes over hovedet på målmanden nu. Ej, det er nemmere sagt end gjort. Målmanden var jo helt oppe ved midterlinjen. Han er lige at falde, falde. Elise Skorhal, her Elise Skorhal. Jeg kan nå! Jeg kan nå! Altså en som 16-årig kan han godt få lidt problemer om et par år. Når de andre spillere bliver lige så store som ham, så kan han ikke leve på fysikken længere. Det kan jeg også huske, da jeg selv spillede ungdomsfodbold, at dem, der var lidt store alder, jamen de dominerede jo i starten, men så når de andre blev lige så store, så var de ikke så gode alligevel, som de så ud. Og målmanden, han kan godt lide at gå rigtig langt ud. Der er ingenting der. Skyd! Så skyd der. Det er godt, det der. Den går måske ind. Ah, 2 meter mangler den. Jeg synes, det godt nok, han lever livet farligt, deres målmand. Så er der et par indskorstrege udskiftninger hos Randers. Ah, der er i hvert fald en. Så, friløber. Oha, den går ind den der. Så scorer Randers alligevel. Flot mål. Han er rolig gemyt, det er deres træner. Rolig, rolig. Han er slet ikke så meget oppe at køre som den svenske træner. Jeg kan egentlig også bedst lide de rolige trænere. Ja, det var flot fuldt op det der efter... Skud på overliggeren, så det godt kommer tilbage og score. Er det vel ikke helt ufortjent?
Men det er svært at sige, det er en hjembyttekamp. Kom, Svend! Men Randers, de har jo vundet deres indledende pulje, hvor AK blev nummer 2. Så et eller andet sted er det vel Randers, der er mest forsøgt at gå videre. Selvom de tabte til OB. Rolig! Og det er jo heller ikke fordi AK, de har sådan rigtig sat målmanden på nogle prøver, synes jeg. Jeg synes egentlig, at det er Randers, der har haft lige lidt mere. Spiller lidt flere chancer end AK. Hold ind. Hvorfor offside? Altså ned. Det kan ikke være lang tid tilbage nu. Men jeg har ikke. Tæller på Frederik. Jeg har ikke nogen tid. Yes. Så for syre han har ham der tager indkastet der. Hestehale. Kom op, Victor. Næste Tobi. Ah, det er godt løftet videre. Kom Elias. Klar bærs. Oha, den er farlig. Glir, kom. Det er godt forsvarsspil. Der er Louis. Kom nu, kære. Kom her, op. Se, vi ved, at spille semifinale og finale først i morgen. I hvert fald finale. Men dem får jeg ikke med. Så må I selv gå ind på Nørre Hallende Cops hjemmeside. I skal se resultaterne. Jeg skal ikke herude i morgen, jo. Der har jeg andre planer. 7 minutter, hører det, er okay. Så er det sådan set tid nok. Jeg tror ikke, den er uden der. Han hedder Ken, ham der med den sjove frisyre. Ja, god nærkamp der. Elias, det må være nummer 14. Hvad hedder det? Fald ind. Vi tager lige over, hvad der er ved det. Kom, Victor! Ja! Ja, der er det ikke så stor fordel for en målmand, når man er 1,50 høj højst. Rolig! Men jeg synes, målmanden han har været god med fødderne, men han kan jo ikke rigtig gøre noget, når de sætter den helt op, fordi han kan jo ikke komme derop. Men så venter han et par år, så er han sikkert rigtig god, når han får højden med sig. 2-2. Ja, jeg var faktisk selv målmand i 13-årsalderen. Men jeg var sådan lidt høj af alder. Så er det bare ærgerligt, at jeg ikke voksede så meget siden. Så. Men dengang, der var jeg også dominerende ude i feltet. Det var jeg så ikke så meget, da jeg blev senior, fordi så var jeg bare gennemsnit i det her højde. Men da jeg var 13, der var jeg højere end de andre. Så kunne jeg dominere ude i feltet. Og det var altså ikke sådan, bare de andre, de kunne score ved at sætte bolden højt, for der kunne jeg altså godt nå bolden. Nu er helt op! Ja, han gjorde da lige knap så højt som ham dernede. Jeg tror, han er 1,90. Det er højt for en 13-årig. Der var sejt der. Louis bliver skiftet ud, tror jeg, han hedder. Og 15, han kommer ind. Jeg er lidt synd for Randers. Jeg synes egentlig nok, de har fortjent at vinde kampen. Jeg skal være helt ærlig, hvis det bliver straffet, så vil jeg nok sætte mest på AK. Alene fordi, hvis du ser den ene målmand,
halvanden meter, den anden næsten 2 meter. Men okay, lille er vågen, bedre end store dogen, så det kan være Randers' målmand, han er lynhurtig inde på stregen. Men jeg tænker, at de vil bare skyde højt, så bliver det nok svært frem at tage den. Oha. Han har været noget svingende, synes jeg, Stockholms målmand. Han har nogle gode indgreb, som der, hvor han griber bolden sikkert, men er også været på noget af et par slemme skovture. Det er Alfred, kom! Yes! Det jobber vi på! Godt nord! Der jobber vi på! Elias ind, Elias ind! Ind til elver, ind på elver! Ja, der kan ikke være mere end et par minutter nu. Jeg tror, det er 5 minutter siden, de sagde 7. Nej, de skifter en anden målmand ind til straffespark, ser det ud til. Det er lidt sjovt. Men han er jo mindre, jeg vil sige, det er en fordel at have den store målmand på straffe. Men det kan være, den lille målmand, han er meget hurtigere. Det ved jeg. Og det er fair nok, så mål, de to målmænd, de er cirka lige høje. Det er jo mest, mest retfærdigt, når der bliver straffe. Er det gang her, Bjørn? Ja. Så bare lige at tænke. Ja. Og så kom, kom! Det kan være det derfor. Det kan være, at AQ's yes, træner tænker, op, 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 at det skal være færre. Så skifter vi den lave målmand ind. Kom der, Kup! Se, du lige! For ham der, der lige kom ind, han er vel 1,65 høj. Det er vores Elias. Hvor den anden er. 2 meter næsten. Ja, det er jo linje, det er dommeren og linjevogteren, der er tyskere. Så derfor jeg kunne høre noget tysk før. Jeg undrer mig lige over, hvor det tysk det kom fra. Det var dommeren og linjevogteren, der er tyskere. Ja, det er også interessant, vi faktisk har åbenbart dommere fra mange lande. Det er ikke kun danskere, så. Er der straffespark? Det vil jeg tro. Ellers giver det ikke nogen mening, man skal skifte en ny målmand ind lige før sluttid. Så lige gå lidt længere ned, for der er straffespark hernede. Og det er Randers, der skal starte, kan vi se. AK, de har fået en ny målmand ind til straffe. Den målmand, han rørte lige med foden, men han har smidt sig lidt for tidligt, så jo, den var lige inde. Men han rørte den med foden, det var lige, hvad han tog den. Jeg tror også først, han tog den, men så gik den ind alligevel. Jeg kan se, der over bagved, der spiller IFK Göteborg. Men man kan jo kun se en kamp ad gangen. Så er det over IK. Ja, den sidder mere sikkert end Randers' scoring. Så afventer vi det tredje straffe. Det andet fra Randers. Det har målmand. Er den inde? Er den inde? Den er ikke dømt inde. Det var lige på grænsen. Ja, den er inde. Jeg synes faktisk også, det så ud som, at den lige røg ind over stregen, men det er lidt svært at se hernede fra. Men linjevogteren, han står bedre placeret, end jeg gør. Det er godt nok to ærgerlige mål for AIK. Begge render til scoring, der har målmanden rørt bolden uden at tage den. Så er det AIK, der går klar til deres andet straffe. Stillingen 2-1 til Randers FC. Jeg mener, de her hedder Randers FC. Der er også noget, der hedder Randers Freja. Det er jo moderafdelingen til Randers FC. Men da det er elite, så må det være Randers FC, det her.
Jeg har lige zoomet en anelse længere ud, så vi kan se både spilleren og målmanden på samme billede og hele målet. Ah, den sidder godt. Jeg skal være helt ærlig, så tror jeg, at AK vinder. Fordi at, selvom AK's nye målmand han er ikke er så høj, så er han stadig hovedet højere end i Randers'. Så han har bare fordel af rækkevidde. Men nu må vi se. Jeg regner med Randers' målmand, han også kan stå lidt på mål. Ellers har de ikke stillet ham derinde, så det kan være, han kan tage ingen alligevel. Tredjespærk for Randers. Han ser selvsikker ud. Ja, det er også. Man kunne faktisk se det på ham. Han så mere selvsikker ud end de andre. Der så lidt mere tøven ud. Så sikker scoret. Og så er det ham med den sjove frisyre, Ken, tror jeg han hedder, der skal ned og sparke. Ja, den sidder også sikkert. 3-3. Fjerde straffespark for Randers. 3-3 straffekonkurrencen. 5-5 i alt. Det blev 2-2. Ja, de sidste to spark for Randers, de har været mere sikre. Målmændene er jo heller ikke så høje, så man skal egentlig bare placere den yderligt. Så er det svært at tage den. Så er det over IK. Deres lidt høje spiller skal tage den. Han har sikkert godt med power i skuddet. Han er noget større end de andre. Jeg siger, han er ikke under 1,80 høj. Han er faktisk højere end dommeren. Han er nok 1,85. Og målmanden er lige ved at tage den. Der kan man se, han kan altså godt lidt målmanden. Han har da lidt springkraft i hvert fald. Det er faktisk meget godt hoppet af målmanden. Hvis han havde været 10 cm højere, så havde han taget den. Så det er lidt synd, han ikke er det. Men om et år, så tager han den. Eller senest om 2 år. Når han er blevet lidt højere. Næver på. 2 år skal sparke. Og den er også sikker. Og lige svært at følge med. Er det ikke 5-4, der står nu? Det må det være. Det vil sige, at AK skal faktisk score nu, eller så har Randers vundet. Ja, nu skal jeg helst så neutral, men jeg er trods alt dansker, så hvorfor ikke bare indrømme, at jeg hæver mest på Randers? Det må jeg godt lov at sige. Der er nok ikke så mange svenskere, der ser den her kamp. Måske er der en AK'er, der ser den. Kan han stå på presset, hvis han brænder, så er de tabt, så vi der lige kan regne ud. Og det redder han! Så er der en grund til, at han er målmand. Selvom han ikke er så høj. Er ikke så godt sparket, men det er sikkert grebet af målmanden. Der så vi en lille vågen målmand. Det kan godt gå an alligevel. Ej, jeg synes, det er fortjent, Randers. De har haft mere spil og flere chancer end AK. Så det er fortjent nok, synes jeg. Men en flot kamp og spændende straffespark. Nok den mest underholdende af de kampe, jeg har set herude indtil nu. Så det var fint, at jeg kom herover. Ja, så får han lidt roser fortjent nok, målmanden. Flot sejr her til, hey, til Randers. Lad os stille Kasper. Kom her. Ja, så er jeg gået ned til en af yderbanerne. Det er AaB, der spiller, kan jeg se.
Det må være i Elite 14-rækken, tror jeg næsten. Er der straffe der? Svært at se. Ej, der er fløjte på forhånd. Går den ind, den der? Det er næsten direkte på hjørnet, at AB spurgt er. Jeg tror, at målmanden slog sig. Og det skulle være AB og Horsens, der spiller. Det skulle være en kvartfinale i Elite 14. Ja, nu ser jeg lige lidt af AB, fordi der er 300 meter over til IFK Vejle. Så kan jeg lige blive stående her lidt. Fik vi da et mål med? Det er meningen, at jeg skal have så mange mål med som muligt. Det er Olesen, der tager det. Ja, Horsens, de har navne på spillerdragterne. Det er smart nok. Ej, det er vist bare en reklame, fordi der står der Olsen. Står Olsen på alle sammen. Jeg tror lige, det var deres navne. De kan ikke alle sammen hedde Olesen. Du kan se i hvert fald første halvleg her AB, så må jeg lige overveje, om jeg skal overse IFK Göteborg Vejle bagefter. Jeg vil også gerne have lidt for forskellige kampe. Ja, AB, dem har jeg jo engang selv trænet med. Faktisk lige, der var på den halvleg. Men det var så ikke lige deres elitehold, jeg trænede med. Jeg tror, det var deres tredje hold eller andet hold. Så men det var i hvert fald, da jeg var på den alder der, at jeg trænede i AB midt af drengeholdene, så det er lidt sjovt. Uha! Kører jubel på en af de fjerne baner. Men jeg kan ikke se herfra, hvem det der er scoret. Det er over bag nogle træer. Ja, nu sagde jeg godt nok i går, at jeg vil helst se de kampe, der er lidt mere eksotiske. Som siger AB Horsens, det er nok ikke så eksotisk. Det er jo sådan nogle kamp, der de kunne jo også spille til på Hornevej her en almindelig lørdag. Det har de faktisk også lige gjort. Jeg mener faktisk, at de lige har spillet mod hinanden. Ej, måske ikke lige det her hold, men jeg tror, at deres U15-hold og U17-hold, de har spillet mod hinanden sidste weekend, eller var det forrige weekend? Der er en målmand fra den anden bane, der forvildede sig herind for at hente bolden. Den skal skynde sig ud. Er det ikke? Faktisk ud af kæft skud. Men overmål. Ja, der var der hånd på der, synes jeg. Men det var måske hændeligt. AB, de er generelt udmærket kørende i ungdomsafdelingerne.
Dog deres U19-hold klarer sig faktisk ikke særlig godt i år. De ligger i bunden af U19-ligaen. Men deres U17 og deres U15-hold, de klarer sig udmærket, ligger i top 3-5 stykker. Der er scoret over på den anden bane, det her. Fik vi ikke lige med. Ej, det er annulleret. Annulleret scoring. Så gør det ikke så meget, vi ikke fik det med. Ja, de lever livet farligt dernede, Horsens, med det der småbold, men det fungerer indtil videre for den. Kører bolden rundt i egne rækker nede foran egen mål. Skal man virkelig have selvtilliden i orden for turde spille sig, og også have teknikken i orden? Skal man lige passe på, at man ikke bruger straffe her. Det er ufarligt, men der er styr på den. Zoomer lige lidt ud her, fordi det, der er lidt for meget zoom på. Så det er svært at følge med. Den er farlig. Går lige over mål. Ja, det med zoom, det er lidt svært, fordi når de spiller nede i den anden ende, så er der for lidt zoom, og de spiller de tæt på mig, så er der for meget zoom. Ja, desværre, der er en OB'er, der er blevet skadet, må hjælpes humpende fra banen. Ser lidt slemt ud. Kommer flik til at spille med i den her kamp, måske heller ikke i turneringen. Er det ikke, fordi der har været mange chancer? Ja, dumt boldtab. Men de får bolden tilbage i Horsens. Uha, det var en boldtab, så er målet næsten tomt. Men nu er målmanden tilbage. Er der noget der? Er det en frispark eller sådan noget, tror jeg? Nej, det var Horsens, der fik det frispark. Jeg kunne ikke lige se, hvem der skulle have det. Ja, udover målet er det ikke, fordi der er sket så meget. Lidt en tæt kamp. Og det er så hjørnespark, der har afgjort, at OB fører indtil videre. Ej, Horsens, prøv at se, de lever lige ufarligt der. Nu kan den... Ej. Det kunne have været en rigtig stor chance, men de kommer ikke helt fri til skud der. Horsens, de kan godt lide at spille bolden rundt i egne rækker. Helt nede foran målet, men det var det lige ved at gå galt der. Ja, den er lidt nem for målmanden at plukke.
Er det godt driblet, det der? Ja, han er høj, ham firen der. Så vi kan se den højeste spiller på banen. Bortset fra femmeren fra Hobro, fra Horsens, som er lige så høj. Femmeren fra Horsens, han ligner en på 18 år næsten. Det ser ud som, han er 1,90 høj. Men de skulle være 13-14. Pas ud der. Ah, sidder lige på målmanden. Uha. Så er der ikke scoret på banen bag ved mig. Det er som, der er lidt mere gang i den der. Men her er et godt ryk ude på fløjen af AaB. Det bliver en god chance der, tror jeg. Er der straffe? Det er ikke fløjt i hvert fald. Store fire sparker. Sparker også langt. Der er to hoveders forskel på de to, det er sjovt. De er sikkert lige gamle. Og det må de jo cirka være. Det synes som der var en 10-minutters udvisning der. Det opererer man åbenbart også med i noget handlekop. Ja, så er der pause, ser det ud til. Ja, AaB fører over Horsens ved pausen. Og jeg har ikke tænkt mig at se anden halvleg. Jeg skal faktisk snart afsted. Det bliver sådan lidt ører i hovedet at stå herude i solen så lang tid, selvom der ikke kun er en 18 grader. Det er IFK Göteborg og Vejle, der spiller her. I samme turnering. Jeg ved ikke lige, hvad stillingen er. Der er ikke lige nogen, jeg kan spørge her. Ja, det er det sidste, jeg ser en handlekop i år. Jeg tager ikke herude i morgen, og nu kører jeg også snart. Jeg bliver sådan lidt træt i hovedet af at være herude så lang tid. Jeg har lige snart været der et par timer. Og jeg står i solen meget af tiden, selvom der ikke så meget sol i dag. Jeg skal også tænke på, at der er langt hjem og cykel.
skal selvfølgelig nok give resultatet af Vejle i Jødeborg, hvis jeg ikke ser kampen færdig. Og også OB Horsens, hvor vi så OB føre 1-0 ved pausen i en kamp, hvor der ikke sker pokkers meget. Så det kunne faktisk godt være, at det bare bliver 1-0 der. Der var ikke mange chancer derover. Der bliver jublet over på den anden bane, helt nede bagved. Jeg tror, det er nogen, der har vundet i straffespark. Der har i hvert fald været flere straffesparkskonkurrencer i dag. Men i de her knald- eller faldkampe, hvor der bliver straffespark, hvis det bliver uafgjort, så siger det sig selv, at vi får en del straffesparkskonkurrencer, fordi at, når der ikke er for længe spilletid. Og statistisk set, så er det måske en fjerdedel til en femtedel af kampene, der er uafgjort. Det giver en del straffesparkskonkurrencer. Jeg tror stadig, det er første taler her. Det er Vejles målmand der. Så kommer Göteborg. Blåvidt. Jättebra. Ja, Göteborg er ikke så langt herfra. 200 km. I luftlinje cirka. I luftlinje er det tættere på end København. I forhold til Aalborg. Jeg er oppe fra Skagen, hvor jeg er hver sommer. Der er der faktisk kun 80 til Göteborg i luftlinje. Göteborg ligger lige uden for Skagen faktisk. Der er en skævert der. Ja, jeg havde også tilbagelægninger, da jeg var målmand. Netop derfor. Og jeg har aldrig været god til at sparke til en bold. Så det var helvede for mig. Åh, det er godt taget. Af Vejles målmand. Der er Jørgen der til IFK. Uha, redde på stregen. Høj, sikkert der er et klumpspil. Målmanden han får ikke lige helt fat i den. Men han får den snittet. Bolden tilstrækkeligt til, at den ikke går ind. Ja, jeg fornemmer allerede en større intensitet her i Vejle Göteborg, end der var over på OB Horsens. Det var også en teknisk god kamp, men intensiteten var ikke pokkers høj, synes jeg. Det skete ikke så meget. Men jeg synes da også, at vi kan fornemme, at det er Göteborg, der dominerer. Var der en indskiftning der, det tror jeg. Derfor det tog sin tid. Kom så, VB. Okay, jeg slukker til tænder om en halv time, så er de klar til indkastet. Det tager en helvedes lang tid her. Så kommer indkastet. Det er utroligt. Nogle gange så tager det op til 40 sekunder at tage et indkast. Hvorfor skal det tage så lang tid? Ved I, hvad der står her? Ja, 1-1. 1-1, okay. Er det første eller anden halvleg? Anden. Nå, okay. 1-1 står der, så er jeg gået glip af to mål, men det gør så, det er helt tæt. Og vi er anden halvleg, det vil sige, de er faktisk flere minutter foran AaB Horsens, som var lidt forsinket. Ja, hvis der er spillet 7 minutter, så kan vi også lige skal den her færdig. Så er der ikke engang 20 minutter tilbage. Vejle, det er godt reddet af IFK's keeper. Ja, det var to Vejle-spillere, der fortalte stillingen, dem der går dernede. Jeg fik ikke nogen, jeg kunne spørge. De forstår ikke lige nogen her omkring mig. Jeg
skulle næsten gå op på langsiden, men så tænkte jeg også, at jeg står okay her. Det er også fordi, jeg skal hjem bagefter. Det er en kortere vej, når jeg står hernede ved målet og kommer ud af stadion. Og jeg kører om kvarter eller sådan noget. 20 minutter måske. Ja, så gik jeg alligevel over på langsiden. Jeg synes, at det er for svært at se, hvad der sker i den anden ende, når man står bag det ene mål. Der er frispark. Hey, nogen spiller med hestehale, det var der også i den anden kamp. Det var AIK Stockholm, der var også en spiller, der havde en hestehale der. Vejle Boldklub. Allan Simonsens klub. Legenden. Ja, Vejle, det var også der, hvor Tommy Troelsen han kom fra. Han er nu død, tidligere landsholdsspiller og kommentator på DR. Tommy Troelsen. Der er i hvert fald vinker for offside, som der er fordel. Endnu en gang jublet over på en af de andre baner. Det er nogle gule og blå, der har scoret. Jeg ved ikke, hvem det er. Ja, Hobro, de spiller i gul og blåt, men der er sikkert også andre klubber, der spiller i dem. Brøndby for eksempel. Brøndby, de har også et hold med i... De har hold med i Nørre Hallende Cup, men ikke i elitesurneringen, så vidt jeg ved. De har vist i nogle af de lavere rækker. Det er også en bredde klub, Brøndby, udover at være en topklub. De har selvfølgelig også masser af forskellige hold, forskellige rækker. Ikke kun topklubber. Altså, OB er jo også på en bredde klub. De har jo også Serie 5 hold og sådan noget. IFK. Ja, der får lidt flere mål i dag end i går, så det har faktisk været bedre i dag end det var i går. Selvom det var nogle store hold, jeg så i går, så er der ikke så mange mål i den. Der synes jeg, de gode hold i dag, de har levet lidt mere op til deres ryg, om de skulle være gode. Dem i går, de var sådan lidt fæsende, både Bologna og Benfica. Ikke bare helt så gode, som jeg troede nogen af dem. Selvom Bologna, de trods alt ikke tabt den eneste kamp i ordinær tid i turneringen, så vidt jeg ved. Der er mål der. Nej, det er der ikke. Den bliver reddet på stregen. Ja, og det var glimrende reddet på stregen der af Vejle. Så er Tommy Troelsen glad igen. Så kommer IFK Göteborg blå-hvidt. Hörna. Ja, udmærket pareret. Ja, det er jeg set i kampen. Han har ikke grebet så mange bolde i Vejles målmand. Men han er stadigvæk god til at stå i vejen. Han kommer ned og redder skuddene. Jussi, pas på bagrum også. Lisbeth, pas på bagrum. Han er stabel. Uha. Pænt stor chance, men der var fløjtet. Frispark vel. Der var en, der råbte noget på de sidste 3,5 minutter. Kan det passe? Er der ikke mere tilbage? Jeg synes ikke, det er ret lang tid siden, de sagde, at der var spillet 7 minutter. Men tiden flyver også afsted, stadig når man ser en god kamp. Jeg synes faktisk, det er en udmærket kamp, den her. Minder lidt om Randers AK i intensitet. Vi har bare ikke set nogen mål, men det er fordi, vi ikke var der fra starten af, da jeg scorede 2. Jo, der er det hørende for IFK Göteborg. For det blå og hvidt, de har hørende.
Ja, det er to af Danmarks største klubber, så det, eller Nordens største klubber. Ja, Vejle er måske ikke helt mere, men det var det i hvert fald en gang i 80'erne. Men i hvert fald to af Nordens traditionsrige klubber, Vejle og IFK Göteborg. Vejle med flere danske mesterskaber, IFK Göteborg med mange svenske mesterskaber. Men IFK's storhedstid, det var helt tilbage i 80'erne, hvor de faktisk vandt UEFA-koppen to gange. Det eneste skandinavisk hold, der nogensinde har vundet en europæisk klubturnering. De vandt UEFA-koppen i både 82 og 87. 82 slog de Hamburger Sportsverein, og i 87 slog de Dundee United fra Skotland. Det var et legendarisk hold i Göteborg her dengang. Sepp er der en, der hedder. Det kan ikke være Sepp Biontek. Der er ingen tvivl om, det er IFK, der har det største pres. Så jeg tror, at Vejle vil være mest tilfreds med at gå uden straffe. Nu ved jeg selvfølgelig ikke, hvad den første halv var. Men her i anden halv er det IFK, der har mest spil og flest chancer. Så er det Vejle Boldklub, de har en chance her. Men det bliver ikke til noget. Sådan taler vi jo i Vejle. Men så op i Aalborg, der taler vi sådan lidt på den her måde her, her i Aalborg. Fornuftigt! Jussi, Jussi, åbne op! Malle, Jussi, luk af hinanden! Ja, det er en god aflevering. Godt hættet videre også. Malle, Jussi, der kan du gøre gå til højre for Morten, så kan Malle gå lidt længere ud. Ikke Lars, så skal du gå op i næste led. Okay, så blev det 1-1. Så må der være straffe. Ja, det er lidt ærgerligt, jeg fik målene, men det er fordi, jeg skulle også se OB Horsens. Man kan ikke følge med det hele. Nu scorede de sikkert 4 mål i anden halvleg over i OB Horsens. Så gør vi klar til første spark. Straffesparkskonkurrencen IFK Göteborg Vejle. Det er Vejle, der tager det første spark. Klokken er 16.11. Denne fredag eftermiddag. Dagen efter Kristi Himmelfartsdag i maj 2024. Jeg er sikkert sat ind af Vejle der. Ja, nu har jeg også været her i 2,5 timer, så det passer med, at jeg kører efter den her kamp. I går var det faktisk lige under 2 timer, så jeg har været her længere tid i dag. Men der er også bedre vejr i dag. I dag er der lidt solskin, i går der blæst og sådan, så det var faktisk lidt halvkoldt at stå herude. Det er tredje straffesparkskonkurrence, jeg ser i dag. Dem er der masser af. Hele taget lidt mere underholdende kampe i dag end i går. Så det er jo fint. Mange flere mål også. Inklusive straffespark. Han har ikke taget den endnu. Ah. Fintet væk. 1-1 i straffekonkurrencen. Det er så 2-2 i alt, men lad os bare sige, der står 1-1. Det er straffesparkene, vi tæller. Først så vi jo Bologna tabe til Olympic i straffe, og så har vi også set Randers FC slå EK Stockholm på straffe. Ah, han er lige ved at tage den. Göteborgs målmand kommer ud den rigtige side. Ja, den sidder godt. Thank you.
Så er der pres på Jødeborg og Vejle. Fører 2-1. Gør de ikke? Åh, nu har jeg næsten mistet. Jeg faktisk mistet koncentrationen lidt. Nå, vi tager det bare, som det kommer. Ja, det er nogle sikre spark. Ja, man skal sparke fem hver, og så hvis det ikke det er afgjort, så bliver man bare ved. Ja, ikke den højeste målmand, Jødeborgs målmand, men han var tæt på at tage den før. Ja, der er ikke nogen af dem, der i nærheden har reddet noget. Det er lidt sjovt, at de må ikke gå ned mod det andet mål, før de sparker det taget. Det gør, at det kommer til at tage lidt længere tid. Men det er også fair nok målmand, han lige får lov til at samle tankerne, inden at han skal gå efter det næste. Ah, den sidder rigtig godt. Det kan være, at de kan blive ved en halv time. Meget sikre scoringer indtil videre. Mere sikre end i den anden kamp, vi så. Ja, i hvert fald har Vejles målmand fordel af rækkevidde, så vi kan sidde han tæt på et hoved højere end IFK's. Men det hjælper bare ikke så meget, hvis boldene de sidder helt oppe i krydset. Der kan det være svært at nå, selvom den er 2 meter. 2 meter, der er han ikke. Han er måske 1,65. Men i forhold til den anden målmand er han højere. Så er det Vejle. Jeg tror, de vil blive ved længe her. Men hver gang vi nærmer os afslutningen, og det gør vi for hver spark, så bliver der mere og mere pres på. Den næste afbrænder, det kan blive afgørende. Og der, jeg skulle lige sige, det er et dårligt spark, det var det faktisk også. Han rammer den jo nærmest skævt. Men han sidder så fantastisk godt, den sidder helt ude ved stolpen. Men jeg tror ikke, at det var helt bevidst, at han skulle ramme den sådan. Det var det tælles på, at vi har været en afbrænder. Jeg tror, den gik stolpe ind. Vi ser en stor skov i baggrunden. Vi ligger ude i Øster Uttrup. Der er en kæmpe stor skov derude i Øster Uttrup. En lille landsby, hyggelig landsby ud. Og der er noget kuperet herude. Så også lidt anstrengende cykeltur herude på bakkerne. Auha! Målmanden har den jo. Han er næsten gået for tidligt ned til den. Ja, nu har vi haft de sidste 2 skud, har ikke været helt så sikre. Det er nok fordi, der sniger sig flere og flere naver ind nu. Vi nærmer os afgørelsen. Så det er IFK Göteborg. Blåvitt. Også sikkert.
Det er hestehalen, der skal sparke. Ikke særlig høj. Den har sikkert en god teknik. Det plejer man tit at kunne regne med. Hvis spillerne er små, så har de som regel en god teknik. Ellers så vil de ikke kunne være med med nogle spillere, der er højere end dem. Ej, han er ikke den mindste, men han er ingen af de mindste. Den sidder også sikkert. Godt fintet. Jeg kunne godt se, at han havde en god teknik der. Du kan også huske, da jeg selv spillede, det var tit sådan en hovedregel. Jo mindre spilleren var, jo bedre teknik. Og jo større, jo mere klodset, men til gengæld jo mere skudkraft. Ham der, han er stor, han har nok skudkraft, så. Jeg vil sige, det er en af de tre største spillere på banen, ham der sparker nu. Hvis ikke den største. Jeg vil sige, han er lige så høj som dommeren. Det kan være, han skyder over, hvis han sparker for hårdt. Ej, han er godt nok tæt på at tage den. Morten, som jeg kan forstå, han hedder målmanden. Ja, to gange har IFK været lige ved at brænde. Der har Vejle faktisk været mere sikkert, det er kun én. De har været lige ved at brænde. Og det er ligegyldigt i sidste ende, så gælder det om at score. Husk nu, hvert spark kan blive afgørende. Ja, vi må være inde i ekstra spark nu. Jeg må ringe, om jeg ikke lige har talt sparken endnu. Det må være ekstra sparken, vi er inde i nu. Så den næste afbrænder. Afgørende kan vi gå ud fra. Der er den. Og så vinder IFK, som jeg sagde, næst. Afbrænder, afgørende. Ja, efter det, jeg har set, så var det ikke helt ufortjent. Om der er der fint, der er en runde tilbage, jeg ved det ikke. Det må indrømme, jeg tabte lidt, som jeg også sagde, så mistede jeg overblik, og jeg glemte helt, hvem der også starter først. Men det må IFK jo også have glemt, så. Men det var en redning, men det var simpelthen, fordi de har også mistet overblik over, hvor mange spark, der var taget, ligesom jeg også har gjort. Det er godt, dommeren holder øje med sådan noget. Hvis de scorer nu, så er det afgjort. Og det gør de. Tredje gang, hvor den går næsten ind af stolpen ude i siden. Så får vi en sejr til IFK Göteborg. Ja, glade selvfølgelig. Baseret på det, jeg har set, så er det heller ikke ufortjent. De vil have flest chancer her i anden halvleg i hvert fald. Så det var ikke helt ufortjent. Lidt synd for Vejle. Som ellers generelt virkede mere sikker på straffesparken, end Göteborg gjorde. Men Vejles målmand var lidt uheldig. Han var ude tre gange og lige ved at tage den, hvor det ikke lykkedes. Så små marginaler. Men tillykke til Göteborg, de er i semifinalen nu. Jättebra. Bra gubbar. Ja, men god kamp at slutte af med. Göteborg og Vejle, så tror jeg også, at smutter. Så i morgen, der kommer jeg ikke, der har jeg andre planer. Så jeg skal ikke se mere holdende handlekop, men jeg har været ude to dage i træk at se nu. Og det har været nogle gode kampe i dag. I går ikke helt så gode, men i dag synes jeg faktisk, det har været nogle rigtig gode kampe. I hvert fald især den her, og så også Randers FC mod AK Stockholm. Slut herfra.